farvel, farvel og på gensyn. Kære seer, jeg vil godt sige tusind tak, fordi du så med i den her uge. Og for dig, som ikke helt er fuldt med, nu skal du se den her palet af lækkerier. Hvis jeg spurgte dig, vil du være interesseret i at få en guided tur, hvor du bare lige skal længe dig tilbage og nyde øjeblikket, så ser vi tilbage på nogle af ugens højdepunkter. Nu skal du se de mest sindsoplevende, det er en lille teaser. Vi ser lige, hvad der er sket i løbet af ugen. God aften og velkommen til Natholdet. God aften og velkommen til Natholdet. God aften og velkommen til Natholdet. Mit navn er Anders Breinholtz. Prøv at høre, når udsendelsen er slut, og du drager hjem mod privat, og lillemor siger, når, hvordan var det at være med i Natholdet i dag, så håber jeg, at du har det på samme måde som ham her. Det er fandme ren narkotika. Hørte du, hvad han sagde? Jeg kan lige tage den igen. Det er fandme ren narkotika. Nu skal du prøve at se at den gode Nasser Carter her. Hvordan, ja, hvordan det simpelthen spiller af, når han gør brug af tal i fjernsynet? Ja, det er den frie syriske her, og det vi skal huske på, det er, at jeg har ikke det nøjagtige tal, men man kan sige, at 19 ud af 10 af dem, der kæmper mod Assad med våben, tilhører den frie syriske her. Det var altså 19 ud af 10. Man kan sige, Nasser starter så også en analyse med at sige, at han pointerer, at han ikke har de nøjagtige tal. Godt spørgsmål. I 1982. Især fordi de hører musik, og derfor ikke hører toget. Nu så jeg selv, du gik over med Walkman på. Er det ikke farligt? Oh. Walkman, en reference, men vel egentlig heller ikke rigtig bor i året 2013. Nej, nej. Det havde været for den kredsende digitale gentleman, hvis du havde sagt, nu så jeg, du gik over sporet med en minidisk. Det havde været, du ved, selv en transportable datbåndoptager havde været mere plausibel. Ja, men du gider ikke lige, men jeg skal lige have det her, hvad der sidder lige i det. Jeg tror simpelthen... Ja, hun piller den i numsen. Ja, og det må så den direkte oversættelse på marsvinsprog være. Nu får du simpelthen fingrene ud af min røv. Det kunne det meget vel være. Er det en regulær hjælp, eller er det sådan nogle skrækscenarier? Ja. Kan du se det? Ja, ja. Er det ikke bare... Jamen, det ligner fuldstændig sådan en plante i en krukke. Præcis. Det er et første lavnsris. Du har fuldstændig ret. Det er lige præcis det, det ligner. Men det kunne også godt være en vag. Ikke en vagina, men en behåret tissekone. En behåret tissekone er eddermemme også old school. Det har jeg altså ikke hørt i mange år. Men nå, du har men ret. Er det ikke også det? Men det er godt set. Jamen, det er nemlig pisse fucking godt set, Christian. Det er fuldstændig det, fordi vi... Det er rigtig godt set. Ej, og det passer også med, at det er orange. Passer. Det er præcis en meget stor kvinde, der står omme bag Lisbeth Østergaards hoved. Ja, den kunne også godt have ligget i vores kategori, der hedder No Shit Sherlock. Vi har valgt at kalde spørgsmålet. Hvad tror du egentlig selv? Det ser svært ud, er det der? Ja. Hvad er det første? Det er, at man skal holde balancen. Nå. Ja. Nu er det de indledende drøftelser, altså det er kun et minuts pengestid siden. Kedelig økonom, inden at tale om bankgebyrer, det pepper man op sådan her. Og helt at undgå gebyrer er nok umuligt, for alle banker opkræver dem i et eller andet omfang. Men du kan drible udenom de værste. Men selv mindre kunder kan trække en streg i sandet over for banken. Til at drible i netbanken og undgå i boende og gulvet i banken, så sparer du penge. Det her game, det er for de spillere, som har investeringer i banken, eller som har eget hus, hvor de har lidt lån i. Hvad siger du? Snakker Mads. Altså, vi er ude i klichéland her, ikke? Mm. Bruce Willis i Die Hard 1. Jeg kan ligne ham på en prik. Og det var altså i Die Hard 1? Ja, det er ikke 200. Det er 1'eren. Skal jeg lave det? Ja, McClane. Look. Jamen, det kommer her. Ja. Det er ikke rigtigt. Jeg synes bare, det er... Men det er ikke flot nok, at håndspejlet og drengene står. Det er rigtigt, det samme, ikke? Du ligner ham. Du ligner Bruce Willis. Det er det, du gør. Yippie-ki-yay. Det er i hvert fald noget, du holder øje med, så det er nok ikke det sidste, vi hører til dig. Tak fordi du kom, Kåre Rybner Jørgensen. Tak. Ja, det kan vi nemlig. Okay, det gik vi så meget godt, gjorde det, ikke? Det gjorde det, jeg skal videre i fjernsynet her. Ja, fordi vi skal faktisk videre fra Vatikanet til Kenya. Og lige om lidt, så kommer der en og hjælper dig ud. Hun er jo et virkelig god hende. Ja, Janne, jamen, vi elsker hende oprigtigt af hele hjertet her på programmet. Hun er pisse fucking dygtig. Ja. Og en lille smule lækker også. Er hun det? Synes jeg.
den her vækstplan, det er en krise, der nu har varet i hele året. Og det er det, folk de bemærker. Men når man så hører Bjarne Krøder på det her møde, ja, så er det en mand, der tager stille og roligt, han siger, jeg står, hvor jeg står, jeg flytter mig ikke. Jeg tror bare. Gensyn.